Halløj, og velkommen til den sidste Wild Week inden sæson 7 er simpelthen i gang. Og det foregår således, at alt er sat på tilbud. Så alle exotic våben, alle sådan deals, services kan man kalde det. Jeg tror også upgrades for eksempel, jeg tror det er halv pris også, som skal have nogle guldvåben. Og så det hænger sammen med den her Legendary Quest, hvor det er, at man skal spænde guldbars på noget. Så det vil sige, at den skal ganges med 5 stages, den er. Så det vil sige, at 6.000 er max for at klare dem alle sammen. Jeg har 5.000 guld til at bruge, og så tjener jeg nok noget undervejs, tænker jeg. Men jeg får brugt det hele i dag, det må jeg ikke, men jeg får nok brugt den chat. Bliver rated artifact i stedet for Stronghold og Coral Castle. Ja. Og Predators virker meget nemt, og hvis et zero point, det bare herinde. Predators, jeg går ud fra, det er både Raptors, Ulve og Vildsvin måske. De angriber vel også en. Det finder vi nok ud af. Og så må vi håbe på, at vi måske bliver taget af en UFO i dag. Det gjorde vi ikke i går. Altså, jeg forventer ikke noget, fordi det sker jo nok ikke. Men hvis det sker, så kæft, det bliver godt. Det glæder vi os til. Så lad os bare komme i gang. Det var en dårlig start, synes jeg. Det er simpelthen der Big Mango, der lige overlever to op i det der. Det er ikke fedt. Hvad har I egentlig af forventninger til næste sæson? Det vil jeg gerne vide. Altså, jeg håber... Ja, der på en eller anden måde kommer noget med nogle UFO'er. Det snakker meget særligt lidt om i går, at det kunne altså være nice nok. Hvordan det så skulle fungere, det ved jeg ikke. Men det kunne være fedt at kunne flyve rundt i en UFO. Bare det ikke bliver sådan noget Mech 2.0, hvor det bare er altså forfærdeligt at spille imod. Men det kunne være meget nice. Og så kunne det måske også være okay fedt, hvis der nu kom... Altså, jeg hader zombier. Men hvis der nu kom nogle form for aliens, som fungerer lidt på samme måde, men de så var inden for nogle zoner. For eksempel kunne det være, at hvor de her tårne er, det blev lavet til nogle zoner. Og så de 6 zoner, der inden for dem, kunne der være aliens, som man kunne gå og nakke for at få loot. Men de kunne ikke gå ud af zonen. Ligesom det dengang, der var retail. I sæson 10 må det være med de der Rift Zones, hvor der var, ja, i retail, hvor, men de kunne ikke forlade det område der. Det ville kunne noget. Jeg kan godt tænke mig, at der var et eller andet spænd, men det skal bare ikke være sådan noget, der er der over det hele, sådan at hvis man får et endgame, at der bare er aliens efter en, det ville også være for meget. Men et eller andet, det stil kunne være nice nok. Ja, men jeg stod der til folk. Sorry. Er det Predator? Det er ikke en Predator, eller hvad? Nå. Nice. Men det koster det samme. Det er ikke sat ned. Nå, vi skal have brugt lidt penge alligevel. Okay, så upgrade, det er samme pris. Skal vi ind sammen der? Hvem låner af ham der? Hallo? Så næste sæson, der håber jeg bare også, jeg håber virkelig, at de laver en del ændringer i lootpoolen. Fordi de her buer, de er sjove nok. Men jeg gad sgu godt, er det et dobbeltfiskehul, eller er det bare, men jeg gad godt, at der var sniper igen. Dem savner jeg sgu lidt. Hvad hvis jeg får den til at blive sur? Så tæller det stadig ikke som en predator. Så skal jeg få nogle raptors. Og de plejer at være over det hele, men når man skal bruge dem, så er de ingen sted. Det er sådan det her spil, det fungerer som regel. Zero point. Jeg er ikke engang i nærheden. Okay, jeg tænker bare snart. Fuck der, hold højt op her. Og den der, okay. Her kan jeg så ikke. Skal jeg bruge en zipline ned? Wait, der er nogen. Wait. Gider jeg have den med? Nej, det gør jeg simpelthen ikke. Nej. Og den. Okay, det var en. Så der er med over. Det er så ikke en. Ups. Ikke 30. Hvad fanden sker der? Hvorfor rammer jeg ham 30? Det er i hovedet også. Hvor fedt at have bedre penge end nogen, faktisk. Og jeg har 150. Okay, men min pump skader 34. Det er fedt. Okay. Nå, men jeg klarede lidt det. Jeg fandt en raptor. Let's go. Og fik brugt 800 bars, tror jeg. 740, okay. Ej, så håber jeg også noget, I tilføjer. Nu er jeg ved at... jeg tænker sig her. Der var en periode, hvor det var sådan, at det var 50-50, hvem der fik væggene, og det er ikke noget med penge at gøre. Det kunne også være lækkert, sådan at man ikke har en fordel at være tysk.
Fordi altså 30 penge har jeg, det er da ikke dårligt, men jeg kan ikke få nogen væk, så jeg ved ikke hvorfor, altså. Jeg skal crafte 3 pistoler, hvad fanden er det for en challenge? Lad nu være, jeg skal lige skyde den raster her. Åh, hvor købt. Mangler en. Hey. Wait. Det fungerer meget fint, når man nakker rappers. Sådan der. Jeg kan da lave en mere, hvis jeg finder. Nice. Super. Hvor fanden kommer han fra? Da, tak. Du må godt dø. Det var stage 1. Let's go. Fordi zonen først er lige kommet hertil, jo. Nej! Nej! Det er jeg ked af. ja, der er en, der skulle bruge guld, kan jeg se. Yes. Altså, det er også en måde at gøre det på. Kan man da sige. Altså, over risk inden. Tag mig med. Og hvis det er i næste zone også. Please. Altså, jeg ved ikke engang, om det kun er risky, man kan blive opdoktet, eller hvad det hedder, men... Hvor er det, jeg har set alle klipsen fra? Ja. Det her, det er the one. Jeg skal til risky. Jeg skal opdokte aliens. Not time to fight. No. Mate! Jeg står ingenting her med. Han er en kilder, jeg kalder en W-kriger. Mate, lad nu være. Jeg skal opdokke deres aliens, din hat. Jeg skyder ham der, godt. Folk, de er så ligeglade. Altså, det er jo helt vildt. Her har vi en mulighed for at blive taget. Og så er de bare sådan der. Så aliens. Nu. Altså, der må komme aliens, ellers er der noget galt. Hvorfor er det folk, der gør en fight? Der kan komme aliens. Anytime now. Han er ham, der er W-krigeren fra før. Hvis jeg får et skud på ham, så tager jeg den. Se, sådan er han. Myg ind ved mig. Måske fik. Han har fucking mange fisk, ham der. Det er sådan en helt inventar fuld af fisk. W-kriger han alt, han ser. Kom igen! Ej, han er i sind ham der. Der får han altså lige den der. Det er fortjent, synes jeg. Han har dobbeltkriget alle. Vi har haft mulighed for at se aliens. De kommer ikke. Hvis skyld er det, det er ham der. Fordi der er sgu ikke nogen gider hen sådan en kran som ham. Han har flere fisk. Ja, det fortjent det der. Ej, det er langt her, jeg er så glad for et kill. Han var... Altså, jeg tror seriøst, han havde en shotgun. En shockwave boo, og så tror jeg, han havde 3 slots fuldt med fisk. Fordi han blev ved med at sidde og æde, og han skød igennem væk. Fordi han har fucking gode penge, for han er tysker. Og nu skal der være med at brokke mere, for nu har jeg fået et win, og nu er jeg glad. Men jeg er stadig pisse til, at der ikke er nogen aliens. Fordi det er, vi er i risky. Hvor er de? Hallo? Hvor er de henne? Ja, det er nok ingen steder. Hmm. Skal jeg tænke på? Nå, det var det, han lavede ham dernede. Ah. Det får jeg ikke lov til at gøre dernede, fordi der er så mange lander, der hvis de har den samme mission som mig. Så det var det, hvad der menes med et artefakt. Jeg tænker, det kan vel være mange ting. Det her måske? Det var bare nemt. Ej, joink, much. Nå. Jamen, det blev en billig omgang for mig. Men jeg havde ikke nogen pile, nogen af... Hvor er pilen? Jeg kan ikke se de her. Dem kan jeg aldrig se. Men jeg lige skal google mig frem til, hvordan det der artefakt er, sådan ikke skal gå og lede. Jeg tror ikke, jeg bliver lige så heldig igen som før. Det kan være lige... Jeg kan google. Det er sgu da en frø. Nej, det er en fisk. Ja, det ved jeg ikke hvad. Så skal jeg skifte frem og tilbage for den reloader. Det er det, jeg ser.
Vi har lige one-shottet en tag. Jeg havde 150, tror jeg kun, men... Jeg vidste ikke, at kunne skade så meget. Ah, okay. Wait. Igen, altså... Tag en væg, det kunne være mega fedt, faktisk. Det ville jeg så godt kunne prøve. Åh, jeg fik en væg. Hvad så sted? Masser af liv. Faktisk nok. Det mest liv, jeg nogensinde har haft. Det er anden gang i dag, det er en overlevelse HP. Men så er det. Så er det. Jeg fik en væg. Det var også bare en god dag. Den dag, det var, at jeg fik en væg. Oj, hoha. Ah, nej, han har faldet mistanke. Fuck. Hvorfor kan jeg ikke gå ud? Sådan. Altså, big damage på min pump lige nu. Bare generelt i dag, det synes jeg er fedt. Han fattede sgu mistanke. Jeg er nødt til at skulle eliminere truslen. Ellers så er det gået rigtig galt. Så det er det der item i den sæson, jeg har prøvet mindst. Ah, det er måske skoene alligevel. Der er en der på kylling stadig. Game. Det var en. Så tager vi ham på kylling lige med. Jo to. Hej. Og vennerne, vi skal ud og finde jer et tredje familiemedlem. Kom. Time to expand. Jeg skal også finde nogle pistoler, jeg kan lave om egentlig. Det har jeg glemt alt om. Den lama, det er også, den kan også gå med i familien. Det, den tæller ikke i challenge, men den tæller for mig. Tæller jo ikke som en, men det kan godt være noget, så skal den her på. Nej, nej. Åh, satan. Hvis nu lige sådan der på, kan vi tænke, at vi er gode venner? Nej, det tager jeg nej, okay. Jamen undskyld, jeg spurgte. Ikke damage på min shotgun igen. Tak. Hun har godt loot hende her. Ej, upgrade. Det ville vi gerne. Tak. Hvis jeg var et vildsvin på et Fortnite map, hvor ville jeg så gemme mig? Nej, må man ikke det heller? Jeg vil slutte med, jeg finder ikke noget... Nej, der er ikke simpelthen. Jeg finder ikke et vildsvin. Det er sådan, at det... Ja, der er 3B. Ja, vi finder ikke et vildsvin der game. Det kan jeg lige mærke. Der har jeg lige mærket. Det var 0 vildsvin. Kom, den anden nu blevet af. Han brænder alt. Super. Han er fucking crazy, ham her. Det er der ham, den anden. Så næsten vinder vi det der faktisk. Hvor er der? Hvis jeg sidder der, okay. Og der ved jeg præcis, hvor jeg er hver gang. Jeg kan ikke finde folk, når de shotgår i øret. Gå lige væk. Tak. Kan du lige holde kæft? Du forstyrrer. Tak. Der er mere end en. Skal lige åbne dør. Tak. Ja. Ikke damage. Er der to ildbuer? Nej, han fik den anden i. Han fik den anden i droppet. Okay, jeg tænkte, hvad fanden laver han? Det går da faktisk okay, synes jeg. Stadig noget guld at spendere. Og nogle challenges at klare, men altså... Oh, det går da fremad. Det gør det der. En pistol, let's go.
Wait, der man kan få en mechanical part til. Oh, en pistol mere! Let's go! Er der minis nu? En guld flamebo. Køber alle dem, hun har. Der skal bruges monies. Nej, vi går sådan her først. Der var lige en blå pump. Ja, pistol crafter vi lige. Craft. Væk med dig. Væk med dig. Big pump. Sådan der. Den kan jeg ikke upgrade mere endnu. Og der er spenderet mere guld. Ved du hvad? Det må være fint. Hvad er det værd? Han er selvfølgelig. Hvorfor er der en der nu? Nå, men jeg fandt heller ikke nogen dyr alligevel. Men jeg fik der på en masse penge, som ham der kan få. Det er en, det tror jeg, vi er rigtig glad for. Ej, det var simpelthen ikke fandt nogle shockwaves dernede. Jamen det er sgu meget efter. Hvad fanden laver han der? Jeg tænkte, jeg er helt lærer Gucci her. Tager op til Mr. Manny Lazy og får en rift, og så finder jeg et vildsvin. Nope. Defeat Aspire Guardian. Åh, oh, nej. Ej, det er, okay, den er så stor ras, fordi det magter jeg godt nok ikke gøre igen, men altså... Ja. Skal nogle sikre skud. Oha. Ej, nogle sikre, ui her. Ja, ja. Har hun ikke med at leve nogen pleje, eller rammer jeg bare pækker? Der kommer en bil. Der kommer to. XD. Så må jeg lade med at hunte hinanden sådan herude, det er pissefarligt. Så er det første steal kill. Big damage. Der er sådan en. I har sgu allerede gjort det for mig. Okay. Wait. Jeg er ven. I am friend. Yes. Hey. Så har vi lige ham herovre. Ej, sådan. Let's go. Sådan. Så er alle gode venner igen. Men raft. Skide godt. Til res og rifter, vil jeg sige. Det bliver så raft. Det er, ja. Super. Det er ikke den, jeg vil. Det kan jeg ikke nu. Hvorfor er der folk hele tiden? Jeg vil bare gerne lige rifte væk. Ah, den der. Der må hun komme med, jo. Nej! Hvad har jeg gjort? Ah, pyha. Jeg troede lige, jeg havde gjort den. Sådan. Ah. Ja, hvis jeg også... Altså, det overrasker mig meget, hvis jeg havde bedre penge hende. Hun har jagtet mig. Hun har FN's første kill. Wait, hun har hun kunne en grøn pump også. Hun havde en big pump før. Har hun smidt den med en fejl? Ved du hvad? Nå, men jeg fik brugt noget mere guld, og det var det vigtigste, I guess, til min challenge. Nå, det er derfor, der er folk, der løber med kyllinger. Ah. Man skal flyve med en kylling i cross crops. Okay. Jeg lander der sammen med en masse andre. Og går nok og loot, henter en kylling, tager derind. Yes, let's go. Men selvom jeg ikke overlever, når jeg først har upgradet, så gør jeg faktisk noget godt for folk. Fordi jeg giver dem gode våben. Selvom ham der, jeg tror ikke, han fik fat i det, ham der nakker mig bagefter. Hej. Men så er det som om igen, at der ikke er nogen pump her. Eller en makeshift shotgun. Ni HP! Jamen altså! Kommer der en fucking bjørn! Hun selv havde en big pump. Kæft! Ej, og så kan man lige... Den kan man så lige upgrade.
Det kan jo noget. Så skal vi få noget også en skar. Der kunne man gå ned og tage den anden der. Men sådan bruger man jo ikke penge. It's scar time. Let me spend my money. Fuck, jeg skal langt. Okay, så går det er nok også det sidste, jeg får brugt i den her video, tænker jeg. Jeg venter, der lige kommer et eller andet fedt på vejen, men ellers... Jeg skal jo også videre. Men jeg kunne selvfølgelig bare gå ud og rift der. Det er nok egentlig ikke en dum idé. Hvis du nu laver en flugtvej her. Og så lige... Switch! Du har en anden skar, du har en anden... Wait. Skal man tribute for at... Fuck, hun er meget liv. Jeg tager heller min egen igen. Wait, hvordan... Hello! Ah. Så det var spildtid. Hvor hun rammer det der, ikke? Hvor er den der? Hvad fanden? Nå, han sad ud sådan nogen her. Okay. Han... Jeg har ikke hørt nogen rift. Jeg tror ikke engang, han har brugt riften. Fordi... Nej, det... Skaren var der jo stadigvæk. Jeg forstår ikke. Hvad? Man skal måske lade man tage skaren og så give tribute først. Og så kommer der en rift. I don't know. Men jeg fik også brugt en masse guld. Næsten færdig med næste sidste stage. Det går, hvis jeg lige finder noget, jeg kan købe... Burde jeg købe sløb? Okay, så lad os lige klare den der stage. Så køber vi lige ham deres kanon der. Ja, du har til mig. Du har sådan en der. Yes, så. Lader vi også det. Åh, oh, det var ikke det, jeg ville. Ikke at jeg ikke har lyst til at heal ham, men det er faktisk den her, jeg gerne vil have. Og så vil jeg gerne have... Dem der med, jo. I'm trash. Ingen aliens? Nope. Au, lad nu her. Lad nu her. Det er der ingen, der beder om det der. Det er der ingen, der beder om. Mate, det er der ingen, der beder om. Mate, der er ikke nogen, der beder om det der. Mate, der er ikke nogen. Ingen har bedt om det der. Skyder den ikke. Hvad er det hans? Det synes jeg, der er fortjent, det der. Det synes han ikke. Jamen, det har jeg set, der er bare slet helt op i. Så er der mig. Lige have et par heldige shotgun skud, det var det. Det tager vi med. Han er også instavæk. Han er ikke tilfreds. Jeg kan godt forstå det. Det havde jeg sgu da ikke været. Jeg slæg helt op i. Jeg så mig i killfeed, jeg ved ikke hvor mange gange. Og lige snart han bare pushede mig der, det vidste jeg godt, det var ham. Og jeg tænkte, jeg er død! Men dagen jeg dør. Ikke i dag. Ah, det skal jeg beslutte en tilbage. Med min hele mine to kills, jeg er en gamer. Altså... Det er ikke den måde, jeg regner med, at jeg skulle vinde det her game på. Det... Jeg tror jeg fik killet, for jeg ramte ham ikke engang, gør jeg? Jo, jeg fik killet. Okay. Næh. Jo, det gør jeg. Ham der er ham. Det må jeg gjort. Jamen, der kan man bare se. 3 wins. Jeg har brugt næsten 5.000 guld. Det er meget tæt på. Så der er sgu ikke meget tilbage at tage af. Men det er også snart en ny sæson, så det skal jo bruges. Og så hvis jeg skal upgrade i løbet af sidste uges tid, så kan jeg vel bare lige... Lige nakke nogle folk. Åbne nogle flere keys. Så husk at tage guld fra stole. Nej, ikke stole. Sofaer og senge og sådan ting. Så. Men ja, det gik det meget godt. Hvis du kunne lide den her video, og I er klar på den næste sæson, så smid den her video et like. Og abonner på kanalen, så kan jeg stå pris på. Og så må I have en rigtig god dag.